Ja, Jacob, er du ved at være færdig med at brække dig? Ja. Ja. Det der, det der skete, der lige pludselig, det var jo, at du fik det... Må jeg have lov til... Kanon optur. Må jeg have lov til at beskrive det som herre dårligt? Ja, okay. Altså, det var faktisk dobbelt op på bræk. Det var faktisk 27 og dobbelt op på bræk. Ja. Men det er pænt meget. Det er faktisk pænt ulækkert. Hjælper ikke at jobbe. Nej, du skal jobbe. Du sagde det sidste! Jamen, nu skal jeg ikke have kaptajn møgpunkter, så Igen, hvad jeg fandt? Vodka! Yes! Jeg tror vi siger tak til Jakob for hans smukke sang.